Ruller op, ruller vinduet ned. En løber væk, og den anden lægger ned. Ruller op, ruller vinduet ned. En løber væk, og den anden lægger ned. Hvorfor skal det ende sådan? Sender penge i en far, så hun aldrig ender ensom. Hvorfor skal det ende sådan? For de drenge omkring, så de liv for en gik fra en kram til en blad til en pind. Familie er forsørget, så nu vælter det ind. Familie er forsørget, så nu vælter det ind. Familie er forsørget, så nu vælter det ind. Sag til dem, så er det roligt. Sag til dem, lad flash, for de rykker ind i en bolig. Sag til dem, så er det roligt. Sag til dem, lad flash, for de rykker ind i en bolig. Det er okay, ruller op på dem landspray. Er for sent at vide, hvad de er i. Blå blik, en plan B. Spiner de bunden, når de ser politi. Sag til dem, så er det roligt. Fordi verden den er kold, og den selv er det samme, min bror. Og de folk går på galler og penge, og det var du. Ruller op, ruller vinduet ned. En løber væk, og den anden lægger ned. Ruller op, ruller vinduet ned. En løber væk, og den anden lægger ned. Hvorfor skal det ende sådan? Sender penge i en far, så hun aldrig ender ensom. Hvorfor skal det ende sådan? For de drenge omkring, så det liv for en indkomst. Se, de ruller vinduet ned. Ratating, elefanthumør. Sprogligt forsvundet, så de ingenting ved. En mamma, hun græd, nu der ikke nogen glæde. Men det hele, de går tilbage til de penge. Alt den drama, som der ramte og gjorde ham alene. Stoler ingen på sig selv, han stoler kun på en. Kender mange af de typer, der ruller op på en. Dem der så forbuller i hans krop nu. Mamma ved. Der holder i hans top nu. Mamma ved. Vi alle sammen bliver råbt nu. Mamma ved. De vi alle sammen skal stoppe nu. Mamma ved. Jeg vil være med at se omkring, tror mig alt det gør skønt. Alt for mange klager kryber rundt, så jeg stoler på så for familie. Penge er vigtigt, men ikke noget jeg vil med. Fuld støtte til alle som der vil med. Alt jeg gjort, det har jeg gjort med vilje. Prøv bare så for familie. Penge er vigtigt, men ikke noget jeg vil med. Fuld støtte til alle som der vil med. Alt jeg gjort, det har jeg gjort med vilje. Ruller op, ruller vinduet ned. En løber væk, og den anden lægger ned. Ruller op, ruller vinduet ned. En løber væk, og den anden lægger ned. Hvorfor skal det ende sådan? Sender penge i en far, så hun aldrig ender ensom. Hvorfor skal det ende sådan? For de drenge omkring, så de liv for en indkomst. 1-2 elefant nu på. Han er travlt, hvor meget flow skal han nå. 1-2 elefant nu på. Tid og penge, så hvor meget kan de få? Tag det roligt.